Hej alle sammen til Læsø 202. Det er Jakob og Ole, som står lige her. Blank blank. Det er lige hvad det er. I EDR. Nu vil vi lave en video, hvor vi viser en masse spil, og Det er lige hvad vi vil. Vi sælger ikke, vi køber. hold kæft. Ja. Og så viser vi at spillene, så bedømmer vi, hvor mange stjerner de skal have. Og fordi jeg har prøvet alt sammen, og det har han også. GTA skal have 1 stjerne. Ja, det er hvad du synes. Og det samlede, ja. Så ser vi, hvad de får i alt. Og I kommer til at regne tingene lort ud. Det bestemmer I helt selv. Hej. Det gør I selv. Og nu viser vi, hvad for nogle spil vi har. Så tager vi det første spil her, som er... GT... Vi siger det bare på engelsk. Grand Theft Auto 3. Det her. Det er altså 3. Så 3. GTA 3. Og fordelene ved det her, det var shortest, og i starten Det tjener er meget. kvaliteten, det er så lækkerligt. 1 stjerne. 1 stjerne. Og for mig, der er aldersgrænsen alt for høj, fordi det... Så voldeligt er det egentlig heller ikke. Det er sgu da ikke for højt. Det synes jeg. Men I bestemmer helt selv, hvad I synes. Men for mig er det her spil et rigtig godt spil. Men GTA 4 vil nu være bedre. Hold kæft. Og I kan se her bagpå. Ja, det kan de jo ikke se, vel? Og så kan I se, hvordan det er. Og sådan noget. Og for mig kan jeg se her bagpå. Ikke en skid. Dem, der har prøvet det, de behøver ikke kigge bag. Håndvej. Og så det. Nå, men jeg giver den 4 stjerner. Og jeg giver den 1. Og min ven her, Børge, han giver den 1. Jeg er sgu da ikke børn. Undskyld, Jakob, han giver den 1 stjerne. Og jeg giver den 4. Så det til sammenlagt bliver det 5. Okay. Så lægger vi den over i skrammelbøtten. Hvad er det? Til næste. Det er Need for Speed Go Carbon. Carbon? Hvad fanden betyder carbon? For mig var Carbon. det... Så Carbon. Carbon? Sgu da carbon, mand. Det er Carbon. For mig er det her PlayStation 2 spil alt for nemt. Jeg klarede det næsten, hvor lang tid brugte jeg på. Og mod den sidste boss der, det var Sam for dem. Jeg kørte ikke engang en top-tunet Toyota Supra. Ja, jeg kan ikke lide redigerede biler, så 2 stjerner. Og for mig er det ikke særlig fedt, så jeg giver den 1 stjerne. Ej, hvor er du kraftedeme. Og til sammenlagt bliver det 3 stjerner i alt. Giv den nu, det er sgu da 2 redigerede biler, for helvede. Jamen, jeg hader bilspil. Sådan er jeg bare. Nej, sådan er det ikke. Og så tager vi næste spil. Jeg kan se, det er GTA San Andreas. Og det skal have 5 stjerner for røvhullet, der har gjort det, som de skulle gøre. Jeg kan sige, at jeg synes, det her spil, det var så godt lavet. Det er så fedt, der er bandekriger. Der er pizzeria. Ja, der er faktisk alt, hvad man burde kunne lære. Jeg fatter ikke, man må ikke spille det i skolen. Det burde man jo have fået lov til, mand. Altså, hvad er det for nogle syge lærer i hovedet? Og jeg siger, hvor mange stjerner jeg giver dem? 5. Hvor mange giver du dem? 5, det er lige med 10. Det er 10 stjerner. Super, du er god til at regne. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er ikke gået i skole. Og så tager vi næste spil. Det er Naruto Uzumaki. Det giver jeg 5 stjerner for. Det siger lige ud kvaliteten, og det siger det hele. Og det er til PlayStation 3. Og jeg siger, at den her, det er godt spil. Det er Ja. nok en af de bedste Naruto, jeg har spillet. Det synes jeg også, det er det samme her. Jeg kan se Naruto og Sasuke her på forsiden, og jeg synes, det var rigtig godt lavet, og spillet er helt vildt godt, og jeg kan se hans bror her på Ja, så er bagsiden. så pænt. Ja, det synes jeg også. Du er lækker. Okay. Og bøsse? nej. Og så, nej. Så, nej. Ja, kom nu videre, mand. Og så kan jeg se hans bror. Så kan I se hans bror lige her. Sasuke's bror. Okay. Det er ikke noget. Og jeg giver den 5 stjerner. Hvor mange giver du den? 5. 15? 5? Nå, okay. Giver sgu ikke 5, man kun give 5. Okay, men til sammenlagt 10 stjerner igen. Det er et suverænt spil. Ja, man. Så tager vi næste spil. Det er så Dragon Ball Budokai Tenkaichi 2. Det var også et rigtig godt spil. Indtil det til sidst blev for nemt. Men jeg giver det 5 stjerner. Jeg giver det 4, fordi at det minder meget om etteren, og det er for nemt.
Og nogle gange så kan jeg give måden, de står på alt det. Så vil sige, til sammenlagt er det 9 kroner. Har I 9 fik den? kroner! Hold nu op med at ødelægge min Det er sgu da trøje. ikke 9 kroner! Det er 9 point. 9 kroner, vi er sgu da ikke i brusen, mand! Og så tager vi næste spil, det er FIFA 09. Der er også kommet alle de nye spillere, bla bla bla. Men det, som jeg har prøvet indtil videre, er FIFA 09. For mig er det her spil godt. Fantastisk. Jeg kan spille det i en time. Men ikke bedre end 10'eren. Det kan jeg så har ikke sige. 10'eren. Ja, det kan godt være, men jeg er ligeglad. Men jeg synes, det her spil var fantastisk. Jeg glæder mig til, at 11'eren kommer ud. Udkommer fuldstændig. Altså FIFA 11, som det hedder. Jeg vender mig til alle de nuller, der står altid bagved. FIFA 09, FIFA 2001, eller FIFA 1, FIFA 01, FIFA 02, FIFA 03 og sådan. Nej, ikke. Og så videre. Så går vi videre. Og jeg giver den 5 stjerner, når jeg giver den. 5 stjerner. Det synes jeg var 10. Så tager vi Dragon Ball Budokai 3. Det var et sjovt spil, jeg giver det 5 stjerner. Nej, det gør jeg ikke, jeg giver den 3 stjerner. Jeg giver det 5. Og jeg ved selv, hvad det giver. Fordi nemt at gennemføre, ja, det er sådan lidt, men det er stadigvæk sjovt, fordi at selvom man gennemfører det, så altid så kommer man altid mod andre for ting. Altså, du kan jo, hvis du er imod bue, så kan du vælge, om du går imod sadel i stedet for måske. Eller omvendt. Det kan man jo vælge, men man kan jo selv flyve, hvor man vil hen. Jamen, jeg giver den slet ikke 3 stjerner, fordi graffitien, den er ikke særlig god. Jeg synes, Den kunne have været bedre. Det er PlayStation 3, ja. Og nu tager vi videre, og det er så SmackDown vs. Raw og 2009. Men den er ikke bedre end 10'eren. Det siger jeg ikke. Den er fin nok. Og den er slet ikke bedre end den. Nej, det siger jeg heller ikke. Men jeg synes, den er fin nok. Ja, den er også. Graffitien, den er fin. Den giver så 5 stjerner. Den er fin, men det er ikke den bedste. Altså, 10'eren det er bedre. Ja, det siger jeg heller ikke. Men jeg giver den stadigvæk 5 stjerner, fordi jeg har spillet den så mange gange, og jeg synes, den er god. Og jeg har lavet min egen med. Hvor meget giver du den? 4, det er pretty. Det er han for giver den 4, det er også helt okay. Så til GTA Vice City. Den kender I vist alle sammen. Jeg synes ikke, den er så god. Jeg synes, den var for nem. Der til sidst, når man næsten ikke gennemført det så mange gange. Så jeg giver den 1. Nej. Jeg giver den 4, fordi at Ja, måden, man kunne jeg få, giver også 4. fordi måden, man kunne få, det var helt vildt fedt med BMW og fandme. Ja, jeg giver den også 4 til sammenlagt er det 8. Så tager vi Burnout. Burnout. Revenge. Ja, Burnout Canins. Canens, det skulle da ikke kanalje, vel? Altså, Revenge. glem det. Bare Burnout. Jeg synes ikke, det var så fedt. Jo, det eneste du kunne lave, du kan smadre biler, så jeg giver Niklas en bliver stjerne. sur nu. Han elsker Burnout. Han bliver sur nu. Hvem? Niklas. Og hvad så? Du ved, freaking Niklas. Ja, Han bliver sur. og hvad så? Når han kan ramme en skid. Jeg Han giver den... elsker Burnout. det kan stadig ramme en skid. Jeg giver den 0 stjerner. Jeg synes ikke, det er specielt fedt. Den har ingen god graffiti. Den har ikke en skid. 0. Hvor meget giver du den? 4. Han giver den 4. Jeg giver synes, den det er 0 til fedt liv crash. 4. Jeg synes, det er fedt crash. Og så tager vi det sidste spil, vi har med her. Det er Grand Theft Auto GTA Vice City Stories. Jeg giver den... jeg synes ikke, den er så fed igen. Jeg giver den 2. Fordi jeg synes, jeg kan ikke lide ham mere, men jeg skal være det i. Jeg giver den 1. What's Simpelthen. up, nigga? Jeg giver den 1. Og det var som tak for den her videobruger, eller videofilmer for Leso 202. I vil se mere. Ja, bare vent, der kommer flere film. Hej hej. Husk at skrive, husk at subscribe. Hej hej.